Skal der være nogle blade op i træet? Tæppetræet? Ja, det er en god idé. Skal der være nogle andre ting, man prøver at komme om? Mille, hvad? Mille herovre. Hvad kunne du godt tænke dig, Mille, der skulle være med? Der skulle være en drage. En drage? Ja. En drage og nogle blade. Og hvad siger Tilde? Og en Tilde. Og en trold med, ja. Og jeg kan se Louis her. Louis, han har også hånden op. Hvad tænker du, Louis? Det skal også være en Lego-prins med. En Lego-prins. Sådan. Jeg tror, vi siger den sidste ting nu, fordi ellers så kommer rigtig mange ting med. Men hvad siger du, Bertram, hvad siger du? Der skal være en prins, der redder en prinsesse med sit svær. Så en prins og svær en prinsesse. Det var mange ting. Hvor er I gode? Tak skal I have. Flot, Nora. Du har lige nede på. Hvad er det, I skal bruge dem til, Nora? Vi skal sætte dem ind i bogen. Nå, ind i bogen. Og hvad kan man så? Man kan trykke på knappen, så man kan fortælle det. Nå, så man kan fortælle det, ja. Så hvis man trykker på knappen her, hernede, så fortæller den, hvad der er, der er sket. Nu var det lige Tilde, der sagde, at det er en gul banan. Fordi det var det, vi brugte den til før, med frugterne og farverne. Men nu er vi ved at lave, hvad er det, vi laver her? Vi skal fortælle noget, ikke? Ud fra billedet. Hvad er det, vi skal fortælle ud fra billedet? Hvad er det, vi skal? Ja, vi skal fortælle på den der, det er rigtigt. Så kan man fortælle en historie. Er det rigtigt? Jo. Åh, det er fint. Så det er det, vi er ved at lave nu. Ja? Jeg vil ikke have dem her. Nej, så vælger du bare de to billeder, du gerne vil have. Nu skal du sige noget til dit billede her. Når jeg trykker på den her og tolleren for dit billede til 12, så kan du tale til den. Så kan du sige det, der sker på billedet. Er du klar? Den skal lige lyse rød. Der var en gang en grøn, en brun i skoven.